Sådan indrykker du en nyhed. Du går ind i dit medlemspanel. Du vælger indryk nyhed. Her tager du stilling til, om du ønsker, at besøgende skal kunne skrive kommentarer eller spørgsmål til din nyhed. Du vælger offentliggørelse, og du vælger kategori for din nyhed. Du går videre til opsætningen og vælger den skabelon, du ønsker til din nyhed. Herefter vedhæfter du billeder. Og har du kataloger eller videoer, er det her, du kan vedhæfte dem. Du laver en god og sigende overskrift med gode søgebare ord, og du kan overveje, om du vil tage dit virksomhedsnavn med i overskriften, da det bliver synligt i nyhedsbrevet. Du indsætter din nyhed i beskrivelsen, og her kan du tage de 2 øverste linjer og putte op i resuméet. Dit resumé bliver synligt i nyhedsbrevet, og indsætter du ikke selv en tekst, så vil det være de øverste linjer i din beskrivelse, der er synlige. Er du medlem på flere af vores portaler, har du mulighed her for at krydse af, hvilke du ønsker at offentliggøre din nyhed i. Du trykker gennemse, og du indrykker din nyhed.